Velkommen til demovideo for Sivers Consulting. I dag skal vi bare lave noget super simpelt. Vi skal oprette et dokument i Google Docs, som om vi aldrig har prøvet det før. Og undervejs skal vi så se nogle af de ting, som vi har sat op i den her på den tekniske side. Vi skifter ind til selve tutorialen, og man skulle gerne kunne se mig i et webcam lige nu. Det er sådan set bare lige for at vise, at der er en afsender på videoen. Jeg har tænkt mig at slå videoen fra sådan her. Og så er vi i gang med selve tutorialen. Man kan se, at der er en musehighlighter her. Den er i Sivers Consultings primærfarve. Sivers Consultings sekundære farve kommer frem, når man klikker sådan her på videoen. Så der var en lille, eller på musen, så der var en lille branding ting indlagt der. Så går vi op og laver et Google Docs dokument, og det kommer her. Det opretter man ved at trykke på ikonet hernede, og det loader. Og så oppe i hjørnet heroppe, der giver man det en titel. Lad os kalde det for Sivers og trykke på Enter der. Det var sådan. Se det, der er lavet indtil videre. Så skulle jeg gerne komme tilbage på kameraet, og jeg vil sige tak, fordi I har kigget med på videoen. Tak for det.